vi se, hvad der er af spændende ting. Jeg tror faktisk ikke engang, det hele kan være der. Jeg tror, det er fint med det her til at starte med. Så kan vi gemme det her. Så der er en masse lækker blandt selv slik her. Og så finder vi også noget til den her skål, og så er der lidt chips. Velkommen til den her video. Jeg er lige i gang med at gøre klar til noget dessert. Vi skal have en masse forskellige lækre donuts. Og så har jeg jo som sagt, hvis I hørte tidligere video, købt to islagkager forskellige. Og pigerne har valgt, at vi skal have Toms guldbar islagkager i dag. Så den får jeg lige pakket ud. Jeg håber, den har stået ude lidt, så den snart er klar. Lækkert, piger? Mm. Er det godt, Sofia? Mm. Valle, skal du ikke have en donut? No, men du starter lige med din ice cream. Yeah. Hvad har du valgt for en donut, Holly? Det er samme som Sofia. Er det ikke med hvid på, Sofia, og så er der sådan nogle smarties? Okay. Jeg skal også prøve at finde en, der ikke er noget inde i. Jeg har lige prøvet to, men der var noget inde i dem alle sammen, så dem har Brian fået. Jeg tror, der er noget i de pinke, der. Jeg tror, det er syltetøj. Tror du også, der er noget i dem her? Ja, hvorfor er det sådan lidt? Hvad ja. Der er noget i alle donutterne. Der er ikke dem her. Ja. Og dem er meget Sofie til. Jeg tror bare, jeg dropper donut i dag, så. Ja, du har bare givet mad sådan til Brian. Hvor pisse er is. Det vil jeg kan bedst lide donut, hvis ikke der er noget inde i dem. Det smager også bedst, så. Ja, ikke godt. Lige hvis der er vanilje inde i. Ja. Nutella og sådan noget chokolade er ikke smager. Nej, heller ikke mig. Nå, lad os prøve at smage på, hvad var det nu? Isen. Guldkaramel. Jeg ved ikke, hvad guldkaramel er. Okay. Jo, Sofia ved godt, hvad en guldkaramel er. Ved du, Sofia ved da godt, hvad en guldkaramel er, ikke skat? Har det? Hvad? Nej, det ved jeg ikke. Har lige. Jeg er lidt svært at vide, hvad andre vil sige. Det er det her. Det er det der på æsken. Det er guldkaramel. Det er det, jeg peger på. Men jeg tror ikke, man kan se en guldkaramel. Jo, her! Se, skat. Nå, så er det. Nå, en kender du godt. Det er en guldkaramel. Hvorfor er der kun så lidt karamel i? Er det er der ikke meget karamel derinde? Jeg fik altså ikke noget karamel. Jeg fik heller ikke, eller det ved jeg ikke. Jo, jeg fik det. Nej. Nu skal vi prøve min dunger. Jeg er spændt på, om den er god. Jeg kan rigtig godt lide skildpadder, det er langt til siden. Nu tager bare lige, hvad du vil have. Det smager min mor, der er kajen, men det smager så godt. Ej. Ja, den er god. Den er god. Hvad er det, den der, Sofia? Jeg har ikke købt den. Jeg kunne heller ikke så godt lide den der. Altså, det er vanilje. Er det ikke, som det plejer, Sofie? Det er præcis ligesom dem, de laver i Jyllinge, så der er i bager. Det ligner dem præcis. Mm. Det er det samme, der er inde i, men der smager lidt mere syrligt, synes jeg. Ja. På en eller anden måde. Det smager altså meget bedre over i Jyllinge. Okay. Men det er ikke, fordi jeg ikke kan spise dem. Altså, en af de bedste, jeg synes, det er faktisk... dem har vi ikke købt i dag. Synes, det er faktisk de brune. Der er bare ikke nødder på normalt, og så er det de brune ugen, der er noget inde i. Ja, den kan jeg godt. Ej, det er det. Ja, det er de bedste. Det er der ikke noget inde i dem. Nej. Min sted er nok den der lysår, vi har kommet på. Vi skal snart have noget filmhygge, så jeg er lige ved at lave lidt lækkert klar til pigerne. Og jeg har været nede og blande sådan en her pose til dem i dag, som man kunne se fra min tidligere video. Med alt muligt lækkert. Blandt selv slik. Jeg tror, der er kilo her, så jeg tænker, det vil jeg lige øse noget op af her. Nu må vi se, hvad der er af spændende ting. Jeg tror faktisk ikke engang, det hele kan være der. Jeg tror, det er fint med det her til at starte med. Så kan vi gemme det her.
Så der er en masse lækker blandt selv slik her. Og så finder vi også noget til den her skål, og så er der lidt chips. Skal jeg vide, hvad vi skal tage der i den anden skål? Jeg tror, vi tager nogle jelly beans. Og så tror jeg også, vi tager noget toffifee. Så er der i hvert fald lækker hygge. Hvad spiller I, piger? Har du en hygge? Hold lige, Sofia. Hvad spiller I? Vi spiller ikke noget lige nu. Har du vel spillet det der? Ser du håndbold med din søster? Nej, fordi det er kedeligt. Ej, Malle. Det er da ikke kedeligt. Synes du, skal? Jeg ved ikke, om det er noget med. Min dejlige lille søster. Ej, prøv at se kvaliteten. Jeg skal også snart have ny kamera. Kan du godt se, at det? Kan du godt se, at kvalitet? Ej, det ville da kun være, gjorde det? Jeg har faktisk en rigtig god telefon, men det er bare som om, at kvaliteten på kameraet... Og det sjove var, at da jeg købte den her telefon for et halvt år, så sagde jeg, at kameraet skal være godt. Men altså, det er okay. Og vi sidder bare og hygger, og jeg er glad for, at pigerne er her i weekenden. Ja. Det er så hyggeligt, ikke også, Malle Mus? Ja. Pelle og jeg, vi sidder lige her og hygger. Ja. Og hygger. Jeg tror faktisk, grund til, at kameraet er dårligt, det er, fordi jeg vender kameraet om. Det forreste kamera har jo ikke det samme pixel, som hvis man gør sådan her. Prøv at se. Det er jo meget skarpere, det er jo meget skarpere kvalitet, men så kan man jo ikke se os. Men det er ikke så godt, når man... Jeg tror, det er, når man vender det om sådan her. Det er rigtig dårlig kvalitet. Har du prøvet at bare gøre sådan her? Det er det hjælp ikke. Ja, bare ikke. Ja, bare ikke. Så har jeg ikke nogen idé, Bille. Jeg tror, vi vinder i håndbold i dag. Hvis vi fører rigtig stor. Hvor meget står det? Jeg kan faktisk overhovedet ikke lide lakrids. Hvordan hedder du så? Jeg er ikke helt. Hvad står det altså? Jamen, nu er der lige det der timeout, det der. Hvad er det, det hedder, Malle? Jamen, ved du stadig, hvor det står? Jo. Oh. Hvad er det? Det står 31. 31. Jeg skal lige se det lige om lidt. Men godt. Derfor nu er kvaliteten er virkelig, virkelig dårlig, når vi vender kameraet den her vej. Men det er guys. Sådan er det. Ja. Mig og Malle, vi sidder i hvert fald og hygger. Yes. Hvad laver I, piger? Det er bare Sofia. Hvad for en smag? Hvad er det for noget bubble tea? Hvad? Hvad siger du? Hvad er det for en smag? Det er jo